Ah, nu er planen endelig sat i gang, min ven. De små disciple er der, hvor jeg kan styre deres tankekraft. Ah, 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 ah. Oh, hvis alle bare var som dig, lille Maggie. Du stiller hende spørgsmål. Du gør, hvad jeg siger, og synes det samme som jeg. Du, hør Maggie, hvor skal du hen? Jeg har ikke sagt, du må gå. Kom tilbage! Nå, der er filer. Er de små disciples fri tankekræfte til med? Ja vel, kejser Corydon. Druiderne har lukket mænd det meste af dagen. Jeg vil ikke mærke mine ben. Vi vil ud. Jeg har ikke nogen tankekræfter. Roger, roger. Tid til aktivitetstime. Boy, strike. Boy, strike. Gentag. Boy, strike. Er alle beviser fjernet? Vores oprindelige plan for at få den danske model begravet er her i mine sikre hænder. Roger, roger. Oh, oh. Færdig med at undervise, du er! Yeah! Gjorde man dog! Den fri tankeskraft ingen kan stoppe! Lærer Chewie, lærer Han, god undervisning, I ved hvad er. Skolen i Redemog. Javel, Yoda Bondo. Jeg kan mærke, at den mørke skole ikke kan modstå den frie tankes kraft. Umuligt, jeg har jo selv... Ikke desto mindre er det sket. Du har lige så lidt kontrol over skolen, som du har over din kat. Jeg forstår ikke, jeg vil jo bare så gerne betyde noget for nogen. Du er jo ubrugelig! Stik mig den hemmelige plan. Den må ingen få at se. Hvis republikken finder ud af, at det var aftalsspil, er jeg færdig som kejser. Hold kæft, Christine Veltas. Kejser Corydon, hvorfor fungerer den mørke skole ikke på de små disciple? Du ved lige så godt som jeg, at det aldrig vil virke. Men du sagde, at vi skulle formørke skolen. Folk bliver vrede, når de finder ud af, at det er et effektløst eksperiment. Jeg vil skide på, hvad folk mener. Men hvis du ikke vil, så smadrer jeg den fri tankekraft selv. Du gør, hvad du får beskid på. Hvad mener du? Det handler jo ikke om, at om nogle resultater over tid. Det handler om, at fremstå handlekraftig her og nu. Inden længe er vi videre i republikkens magtelite, og der er det kun de kyniske og styrende kræfter, der vil få succes. Dig og mig? Dig?